Okay, vi sidder i bussen lige nu. Sara er deroppe, og Anna og alle de andre, de er deroppe. Vi er på vej til Belfast lige nu. Så ja, det er ikke så meget andet at sige. Det bliver en lang køretur. Den er sådan på 2 timer deromkring. Så det bliver lidt sådan... Jeg ved ikke, om det bliver kedeligt. Jeg har jo Louise ved siden af mig. Men altså, den bliver nok lidt sådan lang. Så det er egentlig bare det. Og så filmer jeg, når vi kommer frem til Belfast. Ja, der var vist nogen, der var ude at drikke lidt i går. Meget trætte alle sammen. Så ja, måske skulle jeg også sove lidt. Jeg ved ikke, om jeg kan. Om jeg kan, men man bliver lidt træt af sådan en bustur. Og nu er Anna vågen. Alle de andre, de sover stadig. Nej, okay, Emil, han sover ikke. First things first, I'm a realist. Listen, let the whole world feel it. Let them feel it. And I'm still in the murder business. I can hold you down like I'm giving lessons in physics. I know what that girl can need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. You say that you a girl and I see you trying to holler, but that ain't how it's better. Okay, vi sidder i vores taxa nu. Der er Julie og Emilie og Asta og Sara. Så yes, vi sidder her, og så skal vi ud på sådan noget rundtur nu, tror jeg. Sightseeing. Sightseeing, det er præcis. Yes. Ej, det er ret sjovt det her, men vi er sådan helt lukket inde. Vi sidder bare her. Ej, jeg synes det er hyggeligt. Ja, det er ret sjovt. Vi skulle have været inde i den der. Og den så stor ud. Det var ikke det der, hvor stor bøde man fik, hvis man drikker på gaden. 500 pund. Ej, jeg kan altså vildt godt, den sorte derovre, den vil jeg godt have kørt med. Ja. Den er fin. Så ja, det er det, vi gør lige nu. Så, tror jeg, du prøver at tage en pose. Nej. Du var den eneste, der prøver at sige. Nå, jeg har taget. Ej, så skal hun sidde igennem siden. Mor, ja. Hvad med Helene? Hun kommer over en af de andre. Okay. Og Anna sidder på forsiden. Who is from? Danmark. Danmark. School trip. School trip? Ja. What is about the tour? It's a political tour. Yeah. About the conflict that was. Okay, vi er uden for lige nu, det er lorte vejr, og vi har fået sådan en rundvisning. Og vi går rundt med sådan en mini sådan en rigtig aeropaflip. Og det regner, og det er pisse koldt. Gud, vi er tilbage. Ej, fantastisk. Nej, fantastisk. Har de flyttet? Ej, de har flyttet dem. Nå, vi er tilbage nu. Nå, okay. Super, nå, men så var det ikke så slemt alligevel. Så nu skal vi bare ind og sidde i bilerne. Så dejligt. Okay, nu er vi inde i bilen igen, og vi ligner alle sammen sådan nogle drukne mus. Det jeg gør i hvert fald. Det er drukne mus. Druknede mus, det er forfærdeligt. Og det er garanteret ikke, en af, det er garanteret ikke sidste gang, vi skal ud i dag. Det har bare været sidste gang. Ja, det er ikke sidste gang. Og så skal vi sådan køre rundt, og så gå ud. Så vil sige, vi skal køre rundt, og så skal vi gå op. Om det er simpelthen for koldt. Ja, der er en poply, det er dejligt. Den snupper vi, når vi går ud. Ej. Det her, det er score-udseendet, eller sådan noget hedder. Det, jeg har lige nu. Score-lukket. Score-lukket. Jeg kunne godt score sådan her. Altså, løs. Jeg kunne ikke score sådan her. Nej, jeg kunne fandme heller ikke score sådan her. Jeg kunne godt. Du kunne godt. Kunne du godt også, eller kunne du godt score? Jeg kunne godt score. Nå, jeg troede lige, du kunne også. Jeg troede lige, du var sød. Ej. Ej, man har ret fint. Nej, vi har nu lige været ude at skrive på sådan en fredsvæggen. Se, du kan filme ud. Se. Ja. Det er pænt vort udenfor. Skal vi spise cheeseburger nu? Skal vi gøre det, vi spiser nu? Nu skal vi til at spise en cheeseburger. Men skal I spise cheeseburger? Men man må ikke være herinde. Eller man må ikke være herinde. Man må ikke spise cheeseburger herinde. Men vi gør det alligevel. No,
last night. Så er vi færdige med turen nu, og vi er sådan rimelig high. Nej, vi er rimelig glade lige nu. Rimelig high, vi er rimelig low, skal jeg så blive low. Ja, vi ser ej, vi er ret glade for den. Det var også meget spændende, hvis det ellers var et andet vejr. Vi er lidt kolde og lidt våde. Ja, vi håber. Kolde. Ja, og meget våde. Er der nogen, der har en idé om, hvor vi bliver kørt hen? Nej. Vi håber lidt på, at vi bliver kørt hen til sådan et center. Vi bliver kidnapped. Og så har vi fået sådan nogle her sædler med sådan noget trip at advise på. Så det er bare det, vi gør lige nu. Vi håber lidt på, at vi bliver kørt hen til det der center. Ellers så spørger vi ham meget sødt, om han ikke kører sted. Det vil han sikkert gerne, fordi vi er så søde. Det tror jeg gerne. St. Mary's Primary. Der er bare helt dukket herinde. Nej. Det er fordi vi er så hotte. Okay, vi er nu på fri fod, og vi har fået lov til at gå rundt og shoppe lidt. Vi har lige været inde i sådan en butik, hvor jeg har købt en parfume. Next hedder den, jeg ved ikke om man kan købt i Danmark. Og jeg har Katrine ved siden af mig, vi leder efter Julia og Emilie. De skulle gerne være inde i den her, hvad det hedder, Boots, ja. Det kan være, at de har Real Technique brushes her også. Nå, vi vil i hvert fald bare lige gå lidt rundt og kigge. Vi er inde i en new look lige nu. Julia og Emilie, de sidder der. Og Katrine, hun er derovre. Jeg skal købe den her bluse, men jeg vil ikke vise jer den endnu. Fordi der kommer sådan en haul, så jeg vil ikke vise den endnu. Nu skal Katrine prøve mere tøj. Så hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Du glæder dig til at lave din haul. Jeg glæder mig til at lave. Men i hvert fald så... Nej. I hvert fald så skal vi derhen til bussen lige om lidt. Og så når vi kvarter eller sådan noget. Så ja. Nu står jeg bare her og venter på, at Katrine hun får tøj. Og der er sådan to aber dernede i bunden. Et af dem. Lækker. We are not apes. Jo, we are not apes. Hvad har du købt? Ja, det er jo lige det. Fra New Look. Jeg har købt noget fra New Look. En bluse. Og den kommer jeg til at se i hallen. Det er ret så morsomt. Der er en dansk bank. Det er ret morsomt. Vi er midt i Belfast. Men det er midt i Belfast, så er der en dansk bank. Og vi kan ikke helt lige få til at hænge sammen med, hvorfor der er en dansk bank i Irland. The Danish Bank. Også bare, jeg gad godt at høre, hvordan de siger danske bank. Danske bank. Det skulle du ikke have. Det vil sige, at de kan altså også godt den danske bank herovre. Ja, det ved jeg ikke. Oh, ej, der var hun meget tæt på, undskyld. Det var sådan, det virker mærkeligt, jeg forstår det ikke. Og buschaufføren er her, ikke? Det er en Primark her et sted. Er det? Og vi har misset. I'm too late, I'm crazy, got nothing.
sidder nu i bussen. Ej, det er godt nok tæt på det her. Vi sidder i bussen lige nu, og vi er på vej. Yes, og vi sidder og hører musik igen. Holder fest. Står lige hurtigt her. Jeg står lige og lader min mobil, og Emilie hun står og lægger make-up. Vi skal i byen senere. Vi har fået, hvad hedder sådan noget, curfew. Klok til klokken 1, så vi skal i byen. Ja. Der er ikke så meget andet at sige. Vi går med at gøre os klar, og så skal vi mødes med de andre klokken 9. Og så går vi sammen hen, og så får vi noget mad. Ja. Og så tager og det bliver nok bare mærken. Ja, og så tager vi nok på templet bare, altså hvis vi kan komme ind, fordi der er, jeg er for eksempel ikke 18. De andre kan godt komme ind. Men jeg skal lige se, om jeg kan komme ind. Okay, vi er på vej ned nu, og vi skal mødes med de andre. Og så skal vi ud og opleve Dublin by night. Som Julie lige sagde. Måske. Altså dem, der er 18, de kan godt, men vi ved ikke helt, om vi kan. Det er faktisk lidt synd for os. Så er det jo bare. Ja. Men jeg har allieret mig med nogle pushers, nu kan du se. Nogle pushers? Nej, det hedder nogle pushers. Så nu må vi se, hvad det bliver til. Men det er i hvert fald det, vi skal lige nu. Jeg tror først, vi skal på McDonald's måske. Se, er de ikke lækre? Mine dejlige tøser. Yes, vi går nu her. Nok en af de sidste gange. vi er på vej ned og, til at spise morgen. For en gang skyld, han havde ordentlig morgen. Ja, han havde ordentlig morgen, og det bliver rigtig godt. I stedet for toast med syltetøj, eller dejligt. Toast med syltetøj. Det er dejligt. Ja. Så nu skal vi ind og have sådan en rigtig irsk breakfast, hedder det. Vi går på, det er vores sidste dag i dag. Det er lidt underligt, men det bliver også meget godt at komme hjem. Og den ligger nede på Connor Street, og vi er der sådan lige om 2 minutter eller sådan noget. Og skal jeg lige i Forever 21 og have byttet, okay, det er den nye look pose. Men jeg skal i Forever 21 og have byttet en bluse bagefter. Og så ved jeg ikke helt sådan, men ja, jeg skal, og du skal have byttet noget viske. Yeah. Yeah. Det er i hvert fald ikke til mig i hvert fald. Det er i hvert fald ikke til dig. Og vi går den her vej nu, åbenbart. Vi skal bare have noget mad. Det bliver godt. Det bliver dejligt. Okay, vores lærer havde taget fejl, så der var 20 minutter til stedet, det åbnede. Så nu er vi på vej ned i Forever 21 for at bytte den her bluse, Mike og jeg. Vi havde 20 minutter, så vi tænkte, det kunne vi godt lige nå. Eller jeg tænkte, at vi godt kunne nå det. Og Mike, hun var sådan lidt inkluderet i mine tanker, så hun havde ikke rigtig noget valg. Så, så vi er på vej ned nu. Puha, solen den skal. Hurtigt skridt. Vi har lidt travlt, fordi at Silles butik der ligger lige langt væk. Okay, vi har lige været inde og fået rigtig dejlig morgenmad. Det var sådan rigtig irsk, der var, der var ikke så meget frugt og sådan noget. Ej, det var der ikke. Mega godt. Jeg får solen lige i øjnene. Nu skal vi over i Abercrombie & Fitch. Jeg har Karen med, og så har jeg Tanja og Pernille med op foran. Det er bare der, vi går hen. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor det ligger henne. Trinity College. For satan. Så der skal vi her nu. Og det er mega dejligt vejr. Det er det perfekte vejr til den sidste dag. Så vi bare går rundt og nyde det. Det er det. Sådan. Bortset fra, at jeg ikke kan se noget. Men det er virkelig, virkelig dejligt. Okay, vi går nu her på sådan, er det Talbot Street? Det er Talbot Street, ja. Ja, vi går på Talbot Street. Og det her, det er sidste gang, vi kommer til at gå på den her gade, på den her tur. Det er en lille bitte smule sørgeligt, synes jeg. Men det bliver også dejligt, som sagt, og som jeg sagde før, det bliver også rigtig, rigtig dejligt at komme hjem. Men ja, det er sidste gang, vi går på Karen. Nej, men vi er i hvert fald på vej ned til vores hotel nu, og der skal vi mødes med de andre. Og så skal vi, tage en bus ud til lufthavnen. Den går klokken 1:30, så skal vi tage en bus ud til lufthavnen. Og så skal vi være derude til klokken 5 eller sådan noget. Og så skal vi tage, så flyver vi der. Lige nu der er vi så bare på vej dernede, og så som sagt, så skal vi mødes med de andre. Vi sidder lige nu i bussen, og vi er på vej ud til lufthavnen nu. Nu går turen hjem fra Berlin. Nej, Berlin. Vi er ikke Berlin, vi er Dublin. Turen den går hjem fra Dublin. Det er egentlig meget dejligt. Det bliver nok meget fedt at komme hjem. Og jeg sidder og spiser sådan nogle ting fra 10'eren. Noget
sød og saltet. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, bass. Lige nu i flyveren, og vi, hvad hedder det, vi er på vej til København, og vi skal hjem. Ja. Er det dejligt at komme hjem igen? Ja, det bliver ret dejligt, ikke? Ja, det er min Lika, jeg sidder sådan af det. Jeg tror ikke rigtig, jeg har set hende i min video nu, men det kommer ikke til nu. Så ja, ej, jeg er helt lys. Kan man ikke gøre noget med det? Jo, der. Så ja, men nu skal vi bare snart. Jeg er ikke så god til at flyve, så jeg har sådan nogle armbånd på. Så yes, nu må vi se, om jeg overlever. Det gør jeg nok. Ja, så yeah. Men nu skal vi til flyve.